Og de nominerede er... Sisse Babette Knudsen. I think we even sat at this table. Maybe that one. When I started working here, I realized this place wasn't something I would enjoy. Nikolaj Kostav Valdau. So Jamie. Sorry to interrupt. We're here for Queen Marjorie and Sir Loras Tyrell. Give them to us and we'll be on our way. Mads Mikkelsen. Cecilie Lassen. Hvordan? Det er sådan svidende, brændende fornemmelse. Nogle dage, der jager det sgu helt op i hjernen. Det er fedt. Hvorfor gør du det? Jeg kan godt lide at fortælle historier om min krop. Jonathan spørger... Der er snakket om diskrimination. Tænk, hvis det var sådan med kvinder, der gerne ville i bestyrelser, man sagde, ja, ja, Henriette, så må vi se, hvis du lige kapper brysterne af, vi kalder dig Henrik. Ja. Hey, knogle, hvor er det lækkert, det der. Jeg står lige, vi står og snakker. Du gør det dig. Hvad er det, virker, som om I er bondet, eller hvad? Det er så godt, der. Har et kæmpe fund. Hold nu kæft, Lasse. Så bliver det spændende. Vinderen er... Mads Mikkelsen! Ej, men det er svært at sige noget andet end Jonathan, Nikolaj, Cecilie og Sisse. Jeg deler den med jer, fordi at der sidder helt sindssygt mange fantastiske skuespillere derude bagved. Kunstnere, musikere, forfattere. Og jeg synes, vi skal give dem alle sammen en hånd for at være nomineret i aften. Så vil jeg også gerne tilføje, at det er selvfølgelig lidt... Zulu er familie for mig. På den måde at forstå, at det er kun en familie, der synes, at det der, man bringer hjem fra formning, er fedt. Og i dag og de sidste to år har jeg faktisk ikke lavet nogen danske film. Og så at blive årets danske skuespiller er super fedt. Tak for det. Prøv at, jeg elsker jer. I er tusind gange vigtigere end anmelderne. Det er jer, der ser film. Det er jer, der går i biografen. Det er jer, der gør, at vi har noget at lave. Og det er jer, I skal gå ind og se de gamle. Det er ikke mig endnu. Og de mellemgamle, det er mig. Og så skal I se de unge lave film. Gå ind og se Underverden i morgen. Please. Tak for den. Jeg elsker jer.